Inden I går i gang med videoen, så er der sikkert nogen af jer, der sidder og tænker, Kraus, hvad fanden, den her video kom op i går, hvorfor kommer videoen op igen? Well, den her video var, ja, den kom op i går, efter et par timer, hvor den havde været op og fint og sådan noget der, så blev den lige pludselig gjort privat. YouTube var selv inde og gøre den privat, jeg har ikke rørt noget, jeg aner ikke hvordan og hvorfor det er sket, men det var lige pludselig bare privat, og det opdagede jeg først sådan klokken sent, meget meget sent om aftenen, sådan klokken 11 eller sådan noget, så jeg kunne ikke rigtig nå at gøre noget ved det, så derfor kommer videoen bare op igen i dag. Så hvis nogen af jer, der har set den, well, fair nok, så er det bare det. Men ja, jeg vil bare uploade videoen på ny. Jeg aner ikke, hvad der er sket. Det er YouTube, der har lavet en fejl. I don't know. Men ja, nu er det bare lige sagt. Så det er derfor, videoen kommer op igen. Lad os bare komme i gang med videoen. Ja, jeg ved det godt. Det ser totalt åndssvagt ud, at jeg stadig ikke har fået sat patienter op endnu. Så derfor så står solen og totalt irriterer på min ansigt. I know. I get it. Det er rigtig irriterende. Burde jeg få gjort noget ved det? Ja, det burde jeg. Er jeg en doven skyd og har derfor ikke gjort det endnu? Ja, det er jeg. Anyways, boys and girls, det er ikke det, det skal handle om, fordi i dag er en hype dag. For første gang i FIFA 22 nogensinde, så skal jeg åbne Foot Champions Rewards, fordi jeg har spillet Foot Champions. Og ja, selvfølgelig, jeg har optaget mine kampe, og jeg kommer til at lave et Foot Champions Recap. Hvornår der video kommer ud? Gør på i morgen overmorgen ish, vil jeg skyde på. Vi ser lige på det i hvert fald. Men ja, mine damer og herrer, som I kan se på skærmen her, så har vi altså, well, jeg har først ramt et player pick. Jeg kan sige så meget. Spoiler alert, for jeg der ikke vil vide, hvor mange kamp jeg har vundet. I kan lige spole sådan 10 sekunder frem eller sådan noget, hvis I hellere vil se det i Foot Champions Recap. Men ja, jeg siger det nu. Jeg fik 10 wins. Okay. Jeg gik 10-9, og så quittede jeg så den sidste kamp, eller jeg gav free win i den sidste kamp, så jeg gik 10-10, tænkte jeg. 10-9 vil jeg sige. Så ja. Nice. Er det godt? Ikke nødvendigvis. Det er heller ikke skidt, synes jeg. Det er vildt min første Foot Champions weekend nogensinde, så ja. Det vil altså sige, at jeg har fået en masse præmier. Jeg ved ikke rigtig, hvad for nogen der er fra Foot Champions. Andre har jeg bare sådan randomly fået fra, ja, jeg har fået fra klar målsætning og sådan noget. Vi har en masse af dem, men vigtigst af alt, så har vi det her. Tjek det her. Player pick. 1 ud af 3 forskellige Bundesliga Team of the Season player picks kan vi vælge. Det skal vi selvfølgelig også have åbnet, så ja. Bare lige for en god undskyld til jer, der har set det. Ikke fordi jeg skal trække det op eller sådan noget. Eller trække det ud, hedder det. Til jer, der ikke har set det, der er en squadbilleder med det her hold på min kanal. Gå ind og se den, hvis det er. Her er holdet, som jeg brugte. Jeg kommer selvfølgelig også til at snakke lidt mere om det i Foot Champions Recap og så videre. Men ja, vi ser en Neuer her, og vi har en Kyle Walker. Vi kører Collins og Upamecano med i forsvaret, og så Davis. Alfonso Davis på venstre bakken. Og så kører vi så godt, at Kai Havertz har skiftet ham op til offensive midtbane in-game. Declan Rice på den defensive, og så er det Rodri, der går ned på den defensive sammen med ja, Declan Rice, og så er det så Harvard, som sagt, op på den offensive, sammen her med Gibbs White, og så har vi op foran Aubameyang og Akinfenwa. Begge to fantastiske. Jeg havde carried mig virkelig på nogle punkter i det her, i den her VL, så ja, nu fik vi det brød, og jeg skal som sagt åbne nogle packs. Jeg har ikke rigtig sådan forstand på, hvad der er godt, hvad der er sket længere, men jeg synes bare, altså prøv at høre, jeg har ikke spillet Foot Champions nogensinde i FIFA 22. Og nu skal vi tage nogle penge. Så hvis det ikke er hype, så ved jeg ikke, hvad fanden er. Så smid det like på videoen for det, for fanden. Fordi så kan det være, at jeg måske overvejer, om jeg skal gøre det fremover. Det ved jeg ikke, om jeg faktisk kan magt, fordi det varierede lidt i, hvor sjovt jeg faktisk havde det ved at spille de 20 Foot Champions kampe. Men anyways, vi skal i hvert fald have åbnet nogle rewards her engang. Og I guess vi bare så ud med player pick. Jeg ved ikke, om man kan undgå at åbne det som det første. Det ved jeg ikke, om man faktisk kan. Men nu gør vi det i hvert fald. Bare så ja. Lad os se, hvad vi får. Og vi får. Oh my. Alfonso, er vi ikke enige om det der? Det er fucking insane. Men er det på det vej? Ayo. Lige et øjeblik. Bro, der står han går for sådan 300k inde på footbend. Det er faktisk insane. Også fordi, jeg har jo hans, altså som I lige så, jeg har hans Player of the Month kort, som er 86 rated. Det her, det er lidt en upgrade. Det er faktisk en syg upgrade. Altså, opvist det tager jeg ham. Altså, ikke for noget. Jeg er virkelig hype. Det er et sygt godt player pick, det der. Jeg klager overhovedet ikke. Jeg klager overhovedet ikke. Også fordi, som sagt, han går lidt ind på mit hold. Jeg kan bruge ham. Let's fucking go. God damn. Sikke et player pick, hva'? Hey, by the way, jeg afbryder lige hurtigt for at give et skud til dagens sponsor, som er NEB.com. De er basically fast sponsor her på kanalen, så jeg er skud ud til dem, mine damer og herrer, for jeg der ikke ved, hvad NEB.com er. I kan se det her. Det er literally så, at du kan købe ting til alle spillere, om det er på PlayStation, Xbox, computer, whatever. Og som jeg har nævnt nogle gange før, vigtigst af alt det, jeg plejer at gøre, hvis jeg skal købe, altså FIFA points, så plejer jeg bare at gå herhen og købe sådan en her, hvor man kan fylde sin wallet op for 200 kroner. Du kan også købe på 400 kroner, den er så godt nok lige udsolgt. Du kan købe PlayStation Plus kort osv. Det er literally billigere, end at gøre det gennem PlayStations egen store, så
Ja, jeg kan stærkt anbefale dem. De har en fantastisk god score inde på Trustpilot. Selvfølgelig er det 100% trusted. Ellers ville jeg aldrig kunne drømme om at reklamere for det. Så selvfølgelig kan I trygt handle inde på enable.com. Og hvis I bruger badkoden Krause FIFA, så får I 3% rabat. Det er ikke meget. Jeg ved godt, det siger jeg hver gang. Men det er basically bare, så støtter I mig direkte ved at bruge den her badkode. Så ja, der er link til dem i beskrivelsen. Har vi det, tjek dem ud. Skud til dem. Og ja, lad os da bare komme videre med nogle forhåbentlig fantastiske packs. Er du sindssygt start, mand? Og ja, så kan I se her, jeg har 16 pakker, der skal åbnes. Altså, det er ikke fordi, jeg kommer til at gå sådan sygt meget op i alle sammen. Altså, som sagt, nogle af dem, jeg tror, de her to pakker er vel fra min champ eller min Foot Champions Rewards. Resten er, som sagt, bare pakker, jeg har fået for at gennemføre målsætninger og sådan noget, mens jeg spillede. Så ja, ikke det helt store, men altså, skal vi ikke bare... skal vi ikke bare få dem åbnet? Og ja, hvis der ikke er noget godt at vise i dem, så skipper jeg det selvfølgelig bare. Men lad os komme i gang. Lad os åbne den første. En standard 7,5K pack. Og i den, der får vi... Vi får et board faktisk, right? Er det Matip? Vi tager en Matip. Det er faktisk decent. Vi har den næste her. Vi får endnu et board. Hvad får vi her? Er det Thomas Partey? Hey, vi får hey, endnu en 83 battle. Ja, det kan også noget. Okay, so far, so good. Jeg kan faktisk virkelig ikke tillade mig at klage over de her, og de her pakker her so far. Vi tager et board igen i den næste pakke. Hvad får vi her? Mason Mount, I guess. Igen en 83 rated, igen en midtbanespiller fra Premier League. Okay, så vi er nede på 8 pakker nu, og jeg ved, jeg har den her et PlayStation Plus pakke, som er bare det, man kunne claim, hvis man har PlayStation Plus. 11 sjældne guldspillere, der er 82 plus alle sammen, fordi det er faktisk ret insane, det kan ikke handles. Og så spiller vel mellem 3 Icon, okay, Icon Moments på leje i 5 kampe, men stadig det er decent. Lad os da åbne den, altså lad os da se, hvad det gemmer sig. Det kunne faktisk potentielt være en ret god pakke. Det kunne også være knap så godt. Vi kunne også få ikke engang en walkout. Okay, vi får 83 band lige nu. Okay, så det var simpelthen en 83 eller en 82 plus pack. Og vi fik kun hvad? Vi fik sådan 5 spillere, der var over 82, og de var så alle sammen 83 rated. Okay, well, vi har et icon player pick på leje i hvert fald. Lad os se. Hey, okay. Det er faktisk ikke så dårligt. I guess vi tager en... Vi prøver en Fernando Torres, why not? Okay, nu vil jeg så sige, nu er vi kommet til den her, hvor det bliver hurtigt lidt sjovere i hvert fald. Vi har en Jumbo guldpakke, 26 hedder den for some reason. Jeg går ud fra, det har noget at gøre med de her målsætninger. Og igen et board, men ellers er det ikke bedre end det. Altså jeg sad og var tidligere sådan, okay, vi får lidt boards, vi får sådan lidt 83 rated spiller, det er sådan okay. Nu er vi så nødt til det punkt, hvor vi får ikke højere end det. Og det er lidt frustrerende, det er en lille smule frustrerende. Men anyways, vi fortsætter, vi har en sjælden spiller på 82 plus i den her pakke. Det kan potentielt være rigtig godt. Well, det kunne også potentielt være fucking elendigt. Vi får simpelthen en 82 rated Ødegård. Men så var den her, en pakke med 3 angriber. Eller det vil sige enten angriber, center, forward, venstre, angriber, højre wing eller venstre wing. Alle sammen 83 plus, 3 spillere i alt. Så igen sådan en pakke, der potentielt kan være god. Og vil vi få en inform? Don't mind if I do. Vi tager det. Og fordi der er rigtig mange af de her SBC'er lige pt, hvor du skal bruge en sådan semi... høj rating på din trup, og skulle samtidig bruge en inform. Og de her højt rated informs kan godt være lidt dyre, så bare lige få sådan en 3-fish rated Brazil. Det er faktisk ikke så skidt igen, så nu har vi altså de store pakker tilbage. 2 25k packs, en 50k pack og en 100k pack. Det er altså nu, det tunge skud skal komme frem i, hvis der skal være bare lige lidt at give til folket derude, der ser med i dag på denne herlige tirsdag. Vi starter ud med board igen. Kunne det board virkelig? Okay. Spændt på, om vi faktisk kan pakke noget der over fucking 83 her. Altså, come on. Seriøst, alt vi får er bare sådan 83 rated eller under. Vi har den næste pack. 25k pack igen. Come on. Vi får simpelthen ikke engang en board. Hvad? Altså, hvad er det, der foregår her? Okay, vi har så to pakker tilbage nu. Vi har en, igen, 50k pack. Let's go. Lad os se, hvad der gemmer sig i. Måske noget spændende. Eller måske, igen... En Zapata. En Zapata. 83 rated igen. 83 rated igen. Come on. Jeg føler, at det sådan, EA har givet mig den der gode. De har givet mig det gode player pick. Og nu er det sådan lidt. Yes, Kraus. Det var også det. Du kan ikke få mere godt. Nej, okay. I'm so sorry. Altså, det er fint. Jeg har fattet det. Jeg har fanget hensynning. Vi har den sidste pick. Come on. 100k pakken. Sidste, vi skal åbne i den her. Min allerførste og måske sidste. Lad os nu lige se. I hvert fald allerførste. Foot Champions Rewards video på kanalen i FIFA 22. Vi har den her 100k. Please, EA, bare lige et eller andet semi-decent. En inform? Okay. Er det en god inform? En inform walkout?
Inform går det 88 rated Luis Alberto. Og igen husk på det her, så med højt rated informs er super, super vigtigt at have. Så ved du hvad? I'll take it. Også fordi, det er måske bare fordi standarden har været så elendig, som den har været. Men shush, alligevel stadigvæk. Vi tager det 88 rated Luis Alberto. Måske der gemmer sig noget godt andet i pakken. En 85, en 85 kuke. Og that's it. That's it. Og så en helvedes masse duplicates. Hold da kæft, mand. Hvad har vi så her igen? Lad os lige se. En 85, 84, okay. Men den her Luis Alberto, jeg ved ikke engang, hvad går han egentlig for? Ikke en skid. Very nice. Well, mine damer og herrer, det var det for den her Food Champions Rewards video. Ja tak, vi fik det også lavet på kanalen her i år, så fik vi set det med. Om det er noget, jeg kommer til at lave igen, det kommer jo basically an på, om jeg rent faktisk spiller Food Champions igen. Det kan jeg ikke, det er ærligt, jeg kan ikke love det. Jeg kan virkelig ikke love, at jeg gør det, men vi får se. I hvert fald, vi fik en Alfonso Davis, det skal vi ikke glemme. Det kan godt være, at pakkerne var sådan lidt mixed, men den der Alfonso Davis player pick. Altså ja, sorry, jeg klager ikke. Det er lige før, han er næsten noget af det bedste, jeg kunne få, fordi han literally bare passer ind på mit hold. Så ved du hvad, igen, som jeg har sagt, jeg kan ikke klage. Men ja, jeg håber, at I klager over at have set noget på videoen her. Det har i hvert fald været en fornøjelse at underholde jer med noget nyt slags content på kanalen for en gang af skyld. Så ja, er der ikke at sige, indtil fælles som altid, tusind mange gange tak, fordi at I så meget sammen. Hvis I nyder videoen her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid like på den. Subscribe til YouTube mere. Og vi ses.